tale om stalinismens forbrydelser, og jeg har om før folkedraget. Josef Stalin var en af verdenshistoriens værste diktatorer, og i 25 år herskede han over Sovjetunionen. Ideologien i Sovjetunionen. Lenin han havde 3 centrale idéer til, hvordan kommunismen skulle indføres i Sovjetunionen. Men det største og vigtigste for ham, det var, at kapitalismen kunne kun overvindes gennem en revolution, hvor vold og terror var et nødvendigt middel. Og ideen om den voldelige revolution stod i modsætning til Karl Marx' ideologi, som mente, at revolutionen ville komme helt af sig selv, når samfundet var klar til det. Ideologien i Sovjetunionen. Lenin han havde 3 centrale idéer til, hvordan kommunismen skulle indføres i Sovjetunionen. Men det største og vigtigste for ham, det var, at kapitalismen kunne kun overvindes gennem en revolution, hvor vold og terror var et nødvendigt middel. Og ideen om den voldelige revolution stod i modsætning til Karl Marx' ideologi, som mente, at revolutionen ville komme helt af sig selv, når samfundet var klar til det. Det eneste parti i Sovjetunionen var Kommunistpartiet, hvilket var styret af selvfølgelig Stalin. Og partiet havde indflydelse på alle dele af samfundet i Sovjetunionen. I magtkampen efter den russiske revolution i 1917 blev Lenins bolsjevikker af med sejren. Og i 1918 prøvede bolsjevikkerne at aftale med Socialdemokratiet og dannede det sovjetiske kommunistparti, som i 1924 skiftede navn til Sovjetunionens kommunistiske Sovjetunionen. Stalin ville omdanne det umoderne russiske bondesamfund til et moderne industrisamfund på rekordtid. I løbet af 1930'erne gennemgik Sovjetunionen en omfattende industrialisering med det formål at blive selvforsynende. Industrialisering og kollektivisering havde enorme omkostninger for befolkningen i Sovjetunionen, både økonomisk og menneskeligt. Formålet med krigen var at omdanne det russiske landbrugssamfund til en moderne industristat. Stalin ville øge produktionen af korn, eksportere noget af det og bruge resten til at give arbejderne mad. Men da der ikke blev produceret nok korn, begyndte Stalin at bruge nogle drastiske metoder for at få mere. I 1928 var 80% af den sovjetiske befolkning bønder. Det begyndte at gå bedre for især storebønderne, også kaldet kulakkerne. Sovjetstyret burde være tilfreds med de her fremskridt, da det medfører, at de kan levere mere korn til staten, men i stedet blev kulakkerne straffet, fordi man var bange for, at de ville udvikle sig til kapitalister. Men der var stadigvæk mangel på korn i begyndelsen af 1928'erne. Derfor opfandt Stalin noget, der hed Korstog for korn, hvor man sendte partiaktivister ud på landet for at tage korn fra landmændene og eventuelt gennemsøge deres hus for skjulte kornlager. Det var effektivt for en tid, men det resulterede i, at landmændene gjorde oprør ved at producere mindre korn med vilje, og så blev det sovjetiske styre klar over, at de var nødt til at finde en mere langsigtet løsning. Styret indførte noget, der hed kollektiviseringslandbrug, som gik ud på, at alle bønder skulle overdrage deres jord, så det kunne være en del af et større kollektivt landbrug. Bønderne skulle aflevere en vis mængde korn og sælge noget til staten. Efter det måtte de dele resten imellem sig. I 1929 blev det besluttet, at landbruget skulle totalt kollektiviseres, hvor alle bønder skulle være en del af det. Kulakkerne blev set som fjender af det sovjetiske styre og blev derfor i 1929 likvideret, hvilket betyder, at de enten skulle henrettes, fængsles eller deporteres. Tvangskollektivisering og afkulakkisering fik stor modstand fra bønderne. Der var flere, der gjorde oprør og nægtede at aflevere deres korn, hvilket førte til at styret dømte alle dem, der gjorde modstand til kulakker, så de kunne blive henrettet. Man frygtede, at det ville udvikle sig til anarki, hvilket førte til, at Stalin tog afstand fra det hele og gav skylden til de lokale myndigheder. Den her metode medførte, at 5 millioner bønder vendte tilbage til at dyrke deres egne marker, i stedet for at være en del af tvangskollektiviseringen. Der opstod en hungersnød i 1932 til 1933. Hungersnøden opstod på grund af den forfølgelse, bønderne oplevede i slutningen af 1920'erne for styret. De krævede en vis mængde korn, det næsten var muligt at indlevere i forhold til, hvor meget de producerede. Da kornkvoterne skulle overholdes, gik kornbrigaderne og kornkommandørerne til mere drastiske metoder, såsom husundersøgelser, arresteringer og tortur. Der blev lidt efter indført en lov, der lød, at hver tyveri eller bortydning af social ejendom ville blive straffet med 10 år i koncentrationslejre og i nogle tilfælde med døden. Og da man så kornet som en del af statens ejendom, betød det, at bønderne kunne risikere at dø, hvis de smuglede noget korn med hjem fra marken. Den store terror 1936 til 1938. Stalin lavede noget i 1936, som blev kaldt den store terror. Det bestod af henrettelser, men også deportering af mennesker.
Især dem, som havde noget at sige, var udsat, eller dem, som viste illoyalitet. Man ville have en ny og loyal administration, som kunne udrydde socialt farlige elementer. Socialt farlige elementer kunne fx være hjemløse eller troende. Det hemmelige politi var ledet af Nikolaj Getschov, som stod for udrensningerne. Det hele startede med mordet på Sergej Kirov den 1. december 1934, som resulterede i den store terror. Stalin brugte det som argument, at han ville have udrensninger i partiet. Som sagt, hvis man blev udrenset i partiet, kunne man få en fængselsstraf, eller man kunne blive henrettet. Man undgik det udrensede, så man ikke selv endte med at blive udrenset. Dem, som blev anklaget for at være folkefjende eller fremmede elementer, blev ikke sat for en almindelig domstol. Det var 2 til 3 personer fra det hemmelige politi, som dømte dem. Fra 1937 kunne man også blive dømt dødsstraf. Man siger, at 700.000 blev henrettet, og 1.575.000 blev arresteret, men tallene kunne godt være højere. I 1938 blev Getschov anklaget for røveri og blev skudt. De fleste retssager under den store terror var hemmelige, men i 1936-38 var der 3 offentlige retssager mod Stalins modstandere inden for partiet. De blev kaldt for Moskva-processerne. Der var 54 personer, der blandt andet blev anklaget for spionage mod Stalin. Bortset fra nogle enkelte som fik lange fængselsstraffe, blev alle idømt dødsstraf. Retssagerne var en slags skuespil, da resultaterne allerede var afgjort på forhånd. De fik stor omtale i pressen og fungerede som et afledningsmanøvre i forhold til de forbrydelser, der var begået mod befolkningen i Sovjetunionen. I 1930'erne troede mange på retssagernes resultaters rigtighed, men i dag ved man, at de var opfundne og ofte fremtvungne under tortur eller trusler mod anklagens pårørende. Som deporteret. De deporterede blev transporteret i vogne, hvor turen varede i uger eller måneder. Når de ankom til bestemmelsesstedet, arbejdede de i virksomheder eller i kollektive landbrug. Der var mangel på mad og boliger, og det gjorde livet som deporteret svært. Deportationerne fortsatte efter krigen på grund af, at Sovjetunionen igen fik nogle af sine områder tilbage fra tyskerne, så de indledte en ny sovjetisering. Det hemmelige politi var grundigt med sovjetisering. Et eksempel var, at de gennemgik alle skolebørns karakterer og baggrunden, som havde gået i skole årene op til krigen. Dem, som havde de højeste karakterer, var dem, der stod øverst på listen, hvor dem, der skulle anholdes. Helt frem til Stalins død i 1953 var der udrensninger og deportationer. Det var det samme år, hvor den kommunistiske avis Pravda afslørede en sammensværgelse mellem en række læger, som var anklaget på drab på flere partimedlemmer, blandt andet drab på Stalin. I 1942 dannede den sovjetiske regering en komité, som skulle lægge pres på den amerikanske regering for at få dem til at angribe nazisterne. Komiteen bestod kun af højt uddannede jøder. I 1945 blev regeringen træt af komiteen, som var begyndt at trække deres egne beslutninger. I 1947 blev alle medlemmerne arresteret, og komiteens leder, Salomon Mikhail, fundet død lidt efter. Efter det blev flere jødiske aviser lukket, og man indledte en antikosmopolisme, som især var møntet på jøderne. Stalin døde i 1953, men mindet lever stadig videre i den russiske befolkning. Den gamle generation havde en positiv opfattelse af ham, hvor den yngre havde en mere negativ måde at se ham på. I dag bliver han opfattet som en af de største ledere i Sovjetunionen, Rusland, siden 1917. I 2004 foretog et russisk analyseinstitut en undersøgelse på den russiske befolkning. Undersøgelsen gik ud på at finde ud af, hvem der havde været den mest succesfulde leder i landet siden 1917 ifølge befolkningen. Hver femte mente, at det var Stalin, der havde gjort landet til en stormagt. 45% svarede, at hans rolle havde påvirket landet negativt. Alt i alt havde befolkningen en blandet opfattelse af ham. Ældre og unge opfatter Stalin forskelligt. De ældre har opfattelsen af Stalin positivt, hvor de unge mere opfatter ham negativt. De ældre havde også meget høje forventninger til fremtiden, da Sovjetunionen blev opløst i 1991. Så mange blev skuffet og følte måske, at de havde haft det bedre i sovjettiden. Opgør mod Stalin.
Khrusjtjov, der i 1953 afløste Stalin som partileder, holdt en tale, hvor han skød skylden med terroren over på Stalin. Men alligevel holdte han det i ro, så partiet ikke risikerede, at det faldt tilbage på partiet og dermed de nye ledere. Efter talen begyndte man at tage afstand fra Stalin, og alle havde nu ret til at forholde sig kritisk over for ham, som man tidligere ikke måtte. Alt, hvad der var opkaldt efter ham, blev ændret. Skyldige er aldrig blevet dømt. De domme, der fandt sted under Stalins tid, er i dag blevet erklæret uskyldige, og nogle har endda fået renset navn, og nogle har fået erstatning. Selvom mange mener, at det er på tide med et ordentligt opgør, er der intet, der tyder på, at et retsopgør er på vej, eller at befolkningen ønsker det. Stalin var en af de 20 århundreders mest brutale statsledere, verden havde set. Hver eneste dag slog han flere tusind af sine egne folk ihjel, bare for at få magt. Efterhånden blev han mere og mere vant til det og var ligeglad til sidst. Stalin var hovedansvarlig for terroren, men der var alligevel nogen, der hjalp ham med det. Der var to slags grupper faktisk, der hjalp ham med det. Den ene gruppe hed gerningsmændene, og den anden hed stalinister, som stammer fra navnet Stalin. Ja, grunden til, at Josef Stalin kontakterede gerningsmændene, var, at de havde masser af penge, og det ville jo hjælpe ham med at komme til magten. Partifolk. Terroren i Sovjetunionen var en del af kommunistpartiets politik, og den blev større under Stalin. Han var en af de vigtigste mænd, der gjorde kommunistpartiet større. Næsten alle så op til ham, men der var alligevel nogen, der ikke så op til ham, fordi at de syntes, at han slog for mange mennesker ihjel. Terroren i Sovjetunionen var ekstremt topstyret, og derfor var en væsentlig del af ansvaret for terroren placeres hos Stalin, fordi han slog jo masser af mennesker ihjel. Men de var imidlertid ikke alene om ansvaret, i det der på alle niveauer i partiet var personer som var ansvarlige for forbrydelserne, det blev begået i Sovjetunionens navn. Det hemmelige politi. Sovjetunionens hemmelige politi blev dannet for at hjælpe og bekæmpe fjenderne. Det var utroligt svært at finde ud af, hvem de politimænd var, og hvor de boede. For der var jo nogen, der altid var imod det. For eksempel de onde, de ville for eksempel finde dem og slå dem ihjel bagefter. Det var virkelig top secret, alt det der med det hemmelige politi. Hvis man kom til at finde ud af noget, så ville man enten blive dræbt med det samme, eller blive låst inde i et sted. Det hemmelige politi havde en forkortelse, som hed Tjekhagen. Og i 1922 besluttede man så at gøre Tjekhagen til en fast permanent institution. Alt var tilladt for dem. De kunne virkelig bare gøre, hvad de ville, så længe de fuldførte de ordre, som de fik besked på at gøre. Det vil sige, at de må slå alle mennesker.